Ishøj har gennem det sidste år været hjemsøgt af flere brande i beboelsesejendomme. Kort før julen 1995 nedbrændte en stråtækt ejendom i den vestlige ende af kommunen. Ejendommen er netop nu ved at blive genopført, og vi har været ude på stedet for at høre nærmere om stråtækningen. Uwe, hvorfor ligger man strå på et tag nu her anno 1996? Det kan være på grund af romantikken og på grund af indeklimaet. Du får et meget godt indeklima med strå. Du har det køligt om sommeren og varmt om vinteren. Jamen, hvad med brandfaren? Den er ikke større end på alle andre huse. Der brænder ikke flere stråtag, end der brænder andre huse. Der er bare det, hvis det endelig brænder, så bliver det for det meste totalskade. Men der brænder ikke flere. Det gør der ikke. Hvordan sikrer I jer, at det ikke brænder hurtigt? Der er lavet brandisolering. Der er først lavet gips indenunder, så er der blevet lagt brandbat hele vejen op, og så tjekker vi så. Så der kan ikke komme luft indenunder. Hvis der går ild i sådan et der udvendigt, så kan du gå rundt derinde i en halv time, før du bliver nødt til at gå ud. Så den brandisolering, den er rimelig god. Hvor får I egentlig stråene fra? Fordi jeg havde indtryk af, at branchen var for nedadgående. Vi så jo op igennem 70'erne, hvordan strået netop blev pillet af husene, og så lader man bølgeetablering på. Det har heldigvis ændret sig, den holdning. Så nu begynder vi at lægge strå på igen, og de bliver importeret mange fra udlandet. Polen, Ungarn, Tyrkiet, og så bliver der lavet mange danske rør også. Men der kan ikke blive lavet danske rør nok, eller der bliver ikke høstet danske rør nok, i forhold til, hvad der bliver tjekket i dag. Er det fordi, man vender tilbage nu fra bølgeetanittaget og så til strået igen? Nej, det tror jeg ikke. Men i 70'erne, som du siger, der var mange, der revede af, men der var så også mange, der fik tjekket med halm. Der var ikke til at få rør. Og rør, et rørtag, som vi lægger her, det holder dobbelt så lang tid som stråtag. Og strå, det er bare halm, ikke? Det rådner op i løbet af 20 år, 25 år. Hvorimod det her, det kan holde mellem 40 og 50 år. Nu har vi kørt forbi herude på vejen i et stykke tid, og der er noget, der tyder på, at det er ikke noget, man lige lægger på en uge. Jeg synes, vi har været gode. Vi har kun været 3 uger om det stykke. Hvor meget er der tilbage? Der er 14 dage tilbage. Cirka. Det er ikke, hvor mange kvadratmeter der er. Et par hundrede. Mere tom. Så er der prisen. Er det dyrt? Alt er jo relativt. Men er det dyrere sammenlignet med andre tagmaterialer? Det tror jeg ikke. Også, du har igen et tag, som isolerer meget bedre, så du behøver ikke at lægge de store mængder isolering for at få den samme varme. Og det her hus, det kan så ånde, hvorimod andre hus, det kan ikke ånde. Men hvad er det en kvadratmeterpris, I går ud fra? Hvad er den? Ja, den er 470. Og så er der tillæg på skotrene og kviste og valme og sådan. Altså alt det svære, det tager vi lidt ekstra på. Det er jo et gammelt håndværk, det må det være. Hvor har du lært det henne? Jeg startede op i Nordsjælland, hos en, der hedder Jon Halm, og kom ned til en nede i Sorø, og lærte det i halvandet år. Og så startede jeg selv op. Er det sådan typisk et fag, der går, skal vi sige, fra mand til mand? Ja, det bliver sideoplært. Det er ikke en anerkendt uddannelse. Og der er så også nogen, der er autodidakte.
Men de fleste bliver sideoplært hos en anden mester. Ejeren af det hus, der står her bagved, hans tidligere hus, som lå længere ned ved vejen, det brændte jo altså lige præcis. Der var der strå på det også. Hvordan tror du, at han så ind til at lægge strå på igen? Det er fordi, han ved, at der brænder ikke flere. Det er også sjældent, at hus brænder ned to gange på det samme sted. Jo. Der er nogen, der er uheldige selvfølgelig. Det var held for os selvfølgelig, det brændte. Så har vi lidt mere at lave.